Velkommen til Bruxelles og en uge, hvor den europapolitiske tyngde lå i starten og ikke i slutningen af ugen. Og slet ikke i Bruxelles. Vi begynder i det fredelige Slovenien, nærmere bestemt i den lille hovedstad Ljubljana, hvor min kontorchef Ole og jeg i sidste weekend var taget til rådsmøde i det europæiske liberale parti ALDE, for blandt andet at følge arbejdet med et nyt manifest, altså et program, som skal udstikke en fælles ny retning for Venstre og vores søsterpartier i resten af Europa, som jo altså lige nu er i udbrud. Og som en dyster reminder oplevede London netop samme dag endnu et bestialsk terrorangreb. Terroren kom pludselig øverst på dagsordenen i den britiske valgkamp. Tilbage i Ljubljana var terroren pludselig også et emne i mange af talerne. Og der er ingen tvivl om, at også ALDEs program til sin tid vil forholde sig meget konkret til sikkerhedstruslen i Europa. Det samme skete i grundlovstalerne, som fyldte programmet mandag derhjemme. Jeg talte på Broksø Gods ved Næstved og senere på Brøndshøj Gård i Lynge. Mit budskab var, at i en krig mod en perverteret og syg ideologi, ja, der løber vi nemt en risiko for at gå på kompromis med de værdier, som vores grundlov bygger på. Tilbage i Bruxelles bød ugen på slidsomt lovarbejde. Her ændringsforslag til en ny lovpakke om copyright, som gav masser af ballade. Og så var der besøg hjemmefra selvfølgelig. Her er en gruppe virksomhedsledere, som får en status på netop arbejde med det digitale indre marked. Vi skal have meget mere fokus på, og har i denne her samling, meget mere fokus på, at det sørger for, at der ikke faktisk bliver fuldt op, at man ude i medlemslandet følger de regler, der er. Og mens dagligdagen i det europæiske samarbejde kører i sit eget spor, ja, så er dramaet rykket til Storbritannien, hvor valget blev afgjort torsdag. The Prime Minister called the election because she wanted a mandate. Well, the mandate she's got is lost conservative seats, lost votes, lost support and lost confidence. May Theresa Mary, the Conservative Party candidate, has been duly elected. Whatever the results are, the Conservative Party will ensure that we fulfill our duty in ensuring that stability. Ja, uanset det her resultat, så er én ting sikkert. Briterne er på vej ud af klubben, og den britiske premierminister skal allerede om et par uger indlede skilsmisseforhandlingerne, der vil lamme engelsk politik i lang tid fremover. Når skilsmissen så er en realitet efter reglerne senest i slutningen af næste år, hvis en aftale ellers godkendes i de 38 europæiske parlamenter plus Europaparlamentet, ja, så kan briterne begynde at genforhandle og holde nu fast 759 internationale aftaler med 168 lande. Hvordan det nogensinde kan nås på kort tid og ende lykkeligt, ja, det melder historien ikke noget om. Og så må vi se, om skotterne og irerne vil affinde sig med det perspektiv. Næste uge ses vi jo i Strasbourg, kun afbrudt af et farvel til en af dansk politiks helt store skikkelser, nemlig Niels Helveg Petersen. For torsdag er det så goddag til en anden institution, nemlig Folkemødet på Bornholm. Ha' nu en rigtig god weekend.